foråret er på vej, ligagrundspillene er ved at gå på held, og vi nærmer os et tilspillet slutspil. Og i dag vil vi lige komme rundt om nogle forskellige ligaer. Vi vil komme rundt om KHL, SHL, DEL og den østerske liga, EBEL. Men bare lad os starte med KHL. Det var en sindssygt lang række af bogstavsforkortelser, vi havde gang i. Det er det. Ja. Lad os starte med KHL. KHL. Continental Hockey League. Yes. Det er den russiske liga, ja. Vil nogen sige. Verdens næstbedste liga. Er der nogen, der vil sige, det er der også nogen, der argumenterer for, at det ikke er. Der er nogen, der mener, at AHL er bedre. Men lad det nu ligge. Yep. Faktum er i hvert fald, at den liga eksisterer. Og at, ja, altså, de har en hjemmeside, der også, der er så primært på russisk, eller finsk, eller engelsk. Og det er jo ikke, fordi de er så sindssygt gode til at oversætte det til engelsk. Så vi har simpelthen valgt bare at tage primært fokus på Jokerit, det finske hold. Hvilket også giver god mening. God mening i og med, at det er de eneste danskere, der er med i ligaen, og også at deres hjemmeside dog trods alt også findes på engelsk på et anstændigt niveau. Så meget af det. Og så har vi selv været op at se. Så har vi også selv været op at se. Det skal selvfølgelig også lige nævnes. Det kommer vi nok også lige tilbage. Men ja, det vil i hvert fald være indgangsvinklen til KHL. Det er Jokerit. Mm. Ingen tvivl om det. Og jeg indleder med at sige, at grundspillene er ved at spidse til. Det er, ja. Det er det også i KHL. Der er et par spillerunder tilbage. Og, det er rigtigt. Og vi vil nærme os et slutspil. Hvordan ligger danske klubben så? Jamen, de spiller 60 kampe det over deres grundspil. Det er jo lidt ligesom NHL i to konferencer, fordelt ud på to divisioner i hver. Og de indleder sig med at spille 60 kampe. Og Jokerit har så to kampe tilbage. Og det skal lige siges, at det så er de 8 bedste i hver konference, der går i slutspil. Og Jokerit ligger lige nu på den sidste 8. plads, men ligger i sådan lidt et dilemma, hvor de, altså, det er jo ikke et dilemma at kunne gå forbi dem, der er ovenover, men de kan også stadigvæk nå at blive indhentet af Sochi, som ligger lige under dem. Mm. Så altså, der er alt at spille for i de sidste to kampe. Altså, de har 2 point op til dem, der ligger ovenover, som har spillet 1 kamp færre, mener jeg, eller også det samme antal kampe. De kan i hvert fald stadigvæk godt nå dem, og så er der 3 point ned til dem, der ligger under, men de har så i hvert fald spillet 1 kamp færre, ikke? Så der er alt at spille for i de sidste 2 kampe. Og hvis det så alt flasker sig, som vi håber på, så går de videre i et slutspil. Ja, ja, så får man sige, ikke for at afbryde, men lige for at gøre det med slutspillet færdigt, så mødes de i hver sin side, og så er helt nærmest NHL-agtigt, så mødes de... Ja, absolut. Ja. Det er 1-8, og så kører vi hen af sådan et bracket-system, og så kommer der konferencefinaler, og så mødes vi der. Ja. Skal lige sige, at de to hold, de møder i de sidste 2 kampe, det er AK Bars, eller hvordan, det er i hvert fald den engelske måde udtale på, de er sikret slutspil fra den anden konference. Mm. Så der er måske en motivationssag, og så skal de møde, og nu er lige nødt til at hjælpe mine papirer, Neftek Himik, noget i den retning. Et sted i Rusland, præcis. Og deres playoff-chance er kun teoretisk. Mm. Men altså, de har også 2 eller 3 kampe tilbage, så det kan være, at de også har noget at kæmpe for, men altså, man kan sige, at det er nogen, de har dem hjemme, ikke? Så der skulle være chancer for at få hævet de point i land, som skal til for minimum at blive nummer 8. Men når de så har hævet de point i land, yes, hvor de er blevet minimum 8'er, ja, 8 eller 7'er, så er det ikke skide nemt. Det er det ikke. I hvert fald ikke, hvis man bare kigger ned på hvilket hold de kan møde. Fordi det ligger ligesom fast, at det bliver SKA St. Petersborg eller CSKA Moskva, som bliver modstanderne. Altså, hvis de bliver 8'er, så bliver det SKA og 7'er CSKA. Men på trods af navne og alt det her, så er det faktisk ikke fordi, at Jokerit har præsteret så dårligt imod dem i den her sæson. De ligger i samme division som SKA, det vil sige, de har mødt dem 4 gange. Og jeg er simpelthen nødt til at have hjælp af papirerne, og den er faktisk 2-2 i de 4 kampe. Mm. Første kamp, den var ikke så rar. Det var en 6-0 snitter. 6-0 til SKA. Man kan så sige, for lige at tage den danske vinkel på, der var det kun Jesper B. Jensen, der var med. Okay. Så er det jo derfor. Ja, præcis. og det var tilbage i starten af oktober. Mm. Slut november spillede de så i Helsinki, hvor SKA vinder igen med 3-2 efter straffeslag, uden dansk indblanding i det. Og så i januar, lige efter nytår, den 5. januar, der vinder Jokerit hjemme 3-2
på mål af blandt andet Rikken og en assist til Jesper B. Jensen. Og senest, også i januar, vinder Jokerit ude 3-5 i St. Petersborg. Vanvittigt resultat. Ja, det er en meget god sejr. Med tanke på, at de også er bagud 2-0 inden indgangen til tredje periode. Oliver Lauritsen scorer, og Peter Rikken assisterer. Næsten lige så vanvittig periode, som Esbjerg, de præsterede den anden dag i Rødovre Skøjderen. Ja, lige præcis. Ja, men altså, som man kan sige, det er jo ikke umuligt. Altså 2-2, det er jo ganske fint. Og så hvis og her kører de også bedst af 4. Eller undskyld, bedst af 7. Ja, bedst af 7, ja, lige præcis. Ja. Og SKA, endnu bedre. 2 kampe, 2 sejre. 3-2 hjemme på Rikken mål og Rikken assist efter straffeslag. Og en udsejr på 3-6, 2 Rikken assist og en Jesper B. Jensen assist også. Så altså, når man ser de stats, så tror jeg ikke at den finske træner han sidder og ryster voldsomt meget bukserne over det finske møde. Nej, altså, nu er jeg play op noget andet, og det ved vi også fra Metallikaen, men det virker overkommeligt. Jo, man kan sige, det du nævnte oppe i toppen, at vi har været deroppe og set på spil, hvor vi også havde lejlighed til at møde de 3 danskere, og efterfølgende har et andet dansk magasin også været deroppe og haft et længere interview med spillerne, hvor de ligesom også giver udtryk for, at grunden til, at de måske har skuffet lidt i den her sæson, er fordi de har været dårlige mod de dårlige hold. Altså, det vidner deres resultater mod de 2 tophold også. Ja, de har kontinuerligt spillet godt mod de gode hold, som man kan sige. Den vej rundt er det måske ikke så tosset, at det lige er det, altså selvom SKA som Petersborg er en kæmpe mundfuld. Jo. Men det er i hvert fald status på. Men det er dem, der ligger lavere, som de har smidt på ingen måde. Ja, ja. Lavere end sig selv, som hvor man har tabt nogle dumme point. Ja. Men hvis man så kigger ned over rosteren, nu er det jo et finsk-baseret hold, og det kan man også godt se på deres roster. Altså udover de 3 danskere selvfølgelig, så har de er meget lokalt baseret. Ja, altså udover de 3 danskere har de 6 andre udlændinge i staben, og 21 finske spillere. Og af de 6 yderligere udlændinge er den ene en 18-årig af alle steder, belgisk målmand, ja, okay. som er nummer 4 på deres depth charge. Depth charge. Så man kan sige, det er måske noget, de prøver ligesom at sige, altså, ja, vi er et finsk hold, og finske spillere er jo heller ikke verdens dårligste spillere, så det måske giver meget god ræson at have både det lokale islet og nogle dygtige spillere, men det er måske også sådan lidt, tænker jeg, man ser det også med Riga, at det nærmest er det lettiske landshold, som deltager det, ikke? At de hold i KHL, som ikke er russiske, at de ligesom gør en god del ud af, at der så også er et lokalt islet, når man skal til et andet land for at se en udgang. Det er lige bort til fra så med Kulun Webster, som vi var oppe at se. Der er måske med et halvt kinesisk pas, og så er der engang at spise en forhold. Præcis. Og jeg tror nok, det er det tætteste, at de spiller godt. Og det er den samme ja. At de selvom der var nogen, der så ud som om, at de var lidt længere over østfra. Altså, der vi var oppe at se dem, da de gik og varmede op og løb og varmede op. Ja. Men de har rigtig mange udlændinge og ikke så mange lokale. Jo. Men der er nok også nogle helt andre interesser i en kinesisk klub, end der er. Det er rigtigt, og det er deres første år i ligaen, og de skal selvfølgelig lande på jorden, og det her op at køre, og det er jo et kæmpe arrangement med det så vi jo selv, da vi var i Helsinki og se den her kamp. Altså, det er jo noget helt andet i den snak, som vi så, altså tilskuermæssigt, powerbreak-mæssigt, instanser-mæssigt, dækningsmæssigt, der var journalister nærmest alle vejen nede i det her videoen, ikke? Altså, det var the whole shebang. Altså, det gørs nok ikke meget større i Europa, i hvert fald. Mm. Der gik man all out på alle de her ting, og man kan jo sige, det er jo også noget, man ligesom, altså, det skal man jo også for ligesom at få promoveret ligaen, ikke? Og men noget, der var sket, egentlig, en ting, som jeg synes var sket deroppe, det var netop det der med, at det er en russisk liga med et finsk hold og et kinesisk hold, så det var den finske og den kinesiske nationalmelodi, der blev, blev summet op. Det var ja, men stadigvæk med et russisk flag i midten, fordi det trods alt var den liga, der repræsenterede. Ja, det synes jeg, det var meget godt. Det er jo en af de finurligheder, der selvfølgelig altid vil være ved at have en interkontinental turnering, ikke? Der er de her små kuriøse indslag med, at vi ikke kører ligaens nationalmelodi, men holdene, og det er også noget med, at det hold fra Rusland, som når længst i KHL, ikke nødvendigvis vinder KHL, men bare det hold, der når længst, er så per definition også russisk mester.
Nå, det var meget sjovt. Så, meget sjovt detalje. Så det er, altså, der er jo selvfølgelig nogle ting, som ikke kan være, ligesom de er i alle andre ligaer, når der er flere lande i den samme liga. Men jeg kan huske, vi snakkede med nogle finner, der, mens vi var derop, som nævnte det her med, at ja, ja, det er et fedt godt, men de er stadigvæk, altså, de brugte ud af vores liga, og det var meget sort-hvidt, ikke? Det var lidt sjovt at høre dem, altså, jeg kan udmærket forstå Jokerits bevæggrunden for det, altså, der var flere penge i KL og alle de her forskellige ting, men det havde også delt nogle indbyggere i Helsinki. Det havde det bestemt, altså det kan man jo bare tage, altså man kunne prøve at overføre situationer hjem til, ikke? Hvis det var faktisk lidt der, jeg ville hen bagefter. Okay, hvis nu Rungsted valgte at sige, om vi spiller i Allsvenskan eller SHL, ikke? Altså lige pludselig bliver der bare, altså selvfølgelig bliver hjemmekampene, det er federe, kan man sige. Men udkampene bliver jo også det mere uopnåelige i forhold til. Ja, men det er ikke mange der tager til hvad er det, Vostok eller til Beijing for den sags skyld. Nej, nu er det aften kl. 18. Ja, nej, præcis. Så det, eller 14:30 er det jo så. så det giver jo noget bøvl den vej rundt, og man kan jo så sige, at altså, hvis du holder med klubben, må du så ligesom et eller andet sted også vælge at blive ved med det. Sige, at dem, der var imod det, det var primært også folk, der ikke holdt med. Ja. Nu vel, ja. Altså, men ja, altså, det er selvfølgelig en problemstilling, og man kan jo sige, nu har de været med nogle år her, er det formentlig også nogle år endnu, og så, altså, det er jo til evigt, at man skriver kontrakt for at være med. Ja, det er noget for en 3-4 år af gangen. Ja. Og så kan man jo ligesom bryde ud, ikke? Og der må man jo så se, hvordan der var ledes, at de vælger at gøre det. Men, altså, men det må også være mærkeligt, hvis de så skal tilbage i den finske liga. Ja, så lige mere. Ja, lige præcis. Hvis de skal tilbage i den liga igen, og hvordan man får. Men det er jo et fremtidigt problem. Og, absolut. Men at, jeg kan jo godt forstå dem, for netop nu nævnte du Rungsted før, hvis nu at Rungsted valgte at sige, vi vil gerne. Hvis de får en mulighed for det, der har været snak om det på et tidspunkt, kan jeg huske før i tiden, med at spille med i SHL for eksempel. Ikke med Rungsted, men med et andet sjællandsk hold. Men at de synes, det var lidt mærkeligt. Altså, det er sådan, jeg ville være på mange måder ville være glad, fordi så må komme op, og det skulle ikke køre en halv time, så var der en masse fede SHL-kamp. Men jeg personligt ville synes, det var lidt mærkeligt. Så jeg kan godt sætte mig ind i de modsatte finske. Det kan jeg også sagtens. Altså, som vi nævnte tidligere, at hvis du for at få lov at se en udkamp, skal du tage færgen til Riga, ikke? Altså, det må. Som den nærmeste. Det må give nogle problemstillinger den vej rundt, ikke? Men altså, din hjemmekampe bliver det federe, og din udkampe bliver det lidt sværere at opnåelige, så det er jo lidt, pros and cons plus minus, ikke? Men altså, faktum er i hvert fald, at den oplevelse, som jeg kom hjem med, og som jeg også er sikker på, at du kom hjem med, det er i hvert fald, at dem, der ligesom er Jokerit organisation, spillere, fans, altså de er meget tilfredse med at være med i KL. Der er lidt de her skidsmer omkring økonomien, som selvfølgelig er lidt noget bøvl, ikke? Men de fans, vi snakkede med, både til kamp og på hotel og så videre, de ser jo selvfølgelig ud over det og tænker bare, okay, vi har et konkurrencedygtigt hold. Vi er med i slutspil, og ja, det er fede hold, der kommer. Altså, det er de store hold, vi skal spille mod. Hvis vi lige, inden vi lige lukker KHL ned, skal vi lige tage nogle stats på de tre danskere, som de har? Ja, altså, det er også ret hurtigt overstået. Der er Jesper B. Jensen, som i denne her sæson har øget sin pointproduktion fra 8 til 12. Oliver Lauritsen, som spillede i Frølund i sidste sæson. Så tillykke til Frølund, der førte med CHL i går. Så det er jo ikke sådan helt sammenlignet. Der havde han 4 point i år, har han 8. Han kom jo stærkt fra start, kan man sige. Blev så skadet, og har måske så ligesom her, efter at Jokerit måske også har dalet lidt, haft andet at se til end at lave point, til at få lukket bagtil. Rikken, nærmest status quo, 48 point sidste sæson, 48 point den her sæson. Det indtryk, vi også havde deroppefra, altså. Hvis han ansøger om finsk statsborgerskab, så får han det. De er glade ved ham. De er svært glade ved ham. Men det var meget sjovt at se en statistik, nogen til på et andet tidspunkt. Hvor mange af de her fra i år kontra sidste år, der er lavet på, i powerplay?
Ja, fordi for bagerste stolpe. De havde godt nok været 5-6-7 kampe i streg, hvor han lavede det der, hvor han stod, hvor det er Jesper Peter, der startede med at så lægge den på tværs, og så står han over på bager, så stanger klapperne ind. Og dem har han lavet mange af. Det har han. Så ja, altså der er ikke andet at sige end, de er jo selvfølgelig forhåbentlig når slutspillet, og så venter der nogle svære, men ikke umulige opgaver. Vi må se til noget. Så bevæger vi os en lille smule sydpå. Vi bevæger os til Østrig. Yes. Til den østrigske, sydøstrigske by. Graz. Graz 99ers. Ja. Hvor, endnu en interkontinental liga. Der har de jo præcis det samme skismer, ikke? Altså, der er Østrig, Italien, Slovenien. Ungarn. Jeg tror også, der er et slovakisk hold, men det er lidt i tvivl om. Eller så har der i hvert fald været. Men ja, præcis det samme. Og der har vi jo så landsholdsmålmand Sebastian Dahl, som eneste tilbageværende i Graz 99ers. Som jo ellers har været hjemsted for både træner og spillere med tilknytning til Metallica. Mm. Men der er kun dagen tilbage. Hvis man skal summere deres sæson ret kort op, kan man vel sige godt. Decideret håbløst, trænerfyring og nu en stærk afslutning. Mm. Startede som sagt ganske fornuftigt. Vi snakkede med Sebastian Dahl et par gange, og det var som det skulle være. Så røg det ind i en stime, hvor de tabte, jeg tror det var 11 ud af 10 kampe, eller noget i den retning, i hvert fald meget voldsomt. Men der spillede han også kun hver anden kamp. Der var noget rotation, eller om han var skadet. Der var et eller andet, hvor han i hvert fald ikke passede ud. Ikke for at sige, at det var derfor, de tabte 10 ud af 11 kampe. Men i hvert fald de kampe, han ikke spillede. Ja. der var det derfor, de tabte. Ja. Men man kan, de fyrer så træner Ivo Jan og ansætter Doug Mason, som er en ældre, erfaren herre med masser af head coach erfaring i DL. Mm. For vendt skuden nærmest overnight, så man kan jo et eller andet sted sige, et eller andet har der måske været med, det skal vi ikke ind på. Mm. og slutter så grundspillet godt af. Der i EBL-ligaen, der er det de øverste seks hold, mener der, der går direkte i, og så er de så net, de spiller placeringskampe, og så er der et underspil, hvor at bunden skal spille om to pladser i playoff. Lidt på samme måde som DL, som vi vil tage. Som vi vil tage, ja, lige præcis. Men ja. Hvor man så tager point med over, og i øjeblikket ligger græsset nummer 1 i den her, med et par point ned til nummer 2, og et par yderligere ned til nummer 3. Og der er 4 kampe tilbage, så det ser all in all ganske, ganske fornuftigt ud med henblik på at komme i playoff, altså det rigtige playoff. Ikke? Og det er jo så en succes for dem i år. Jo, altså de er ikke forventet med at være i playoff. Det har de kun, eller det har de ikke været 3 år streg, men det har været målsætning hvert år, ikke? Så man kan sige, det er en klub, der har underpræsteret nogle sæsoner, og nu har så en ganske, ganske god mulighed for at komme i slutspillet. Man må så håbe for dem, at de ikke tager den nederste plads, fordi hvis man tager den nederste plads, ryger man ind i Red Bull Salzburg, og det er i den østrigske liga noget nær lige med 4 ud. Mm. Så det vil man helst ikke? Det er jeg ret sikker på, at de meget gerne vil undgå. Sebastian Dahl selv har haft en fremragende sæson, ligger nummer 1 på statistikken over målmænd, med en redningsprocent på 93,2, hvilket jo er decideret fremragende, kan man sige. Hvilket så også bevidner lidt, at han ikke spillede alle de kampe, hvor de så tabte de 10. Jo, og man kan sige, at altså, når man spiller man på et bundhold og har den redningsprocent over et langt stretch af kampe, så kan man individuelt set i hvert fald kun være rigtig, rigtig godt tilfreds. Hvilket jeg er sikker på, at han er. Og nu går de i slutspillet formentlig, så all in all vel en rigtig, rigtig stærk sæson af ham i Østrig. Og deres slutspilstruktur, når de er så gået videre, der er de 6, og så er der den, der spiller om 2 pladser, og så kører vi ligesom vi kender det fra Danmark. Ja, lige præcis. Bedste 7. Ja. Og 1 mod 8 og derudad. Hvor det er forbestemt. Ja. Det er ikke noget med. Okay. Ja. Så rækker vi lige lidt nordpå. til en helt national liga. Til en helt national. Kun tyske hold. Kun tyske hold. Men også en spændende liga. Synes jeg, både set med danske briller, men også at det her, alt det her virak, der var op til med Hamburg, der lige pludselig var ude, og så kom der det her Bremerhaven.
kommer ja. Pingvine, eller hvad det hedder. Bremerhaven, Fishtown, Penguins, eller eller andet. Pingvine, ja. Nå, der, der, er, ja, det er Krefeld, der hedder Pingvine, og de andre ja. Hedder Penguin. Der er, nå. Men selvfølgelig set med danske øjne, hvis vi starter med ja, Mads. Ja, der er Mads. Der er jo to. Mads Christensen og Patrick Galbraith, ikke? Ja. Galbraiths sæson er slut, nærmest. De ligger sidst. Han kæmper lidt også med at være det klare førstevalg i Krefeld. Så og ja, altså de er ude for slutspilschance. Så men der er ham træer. Altså jeg tror han kører rigtig meget rotationsprincip. Altså det er nu kan jeg ikke huske hvad ham den anden målmand hedder. Det er også ligegyldigt. Men Patrick og ham den anden målmand kører. Altså så får de hver anden kamp. Og det er kontinuerligt gennem hele sæsonen. Ja, det har han holdt meget fast i. Det er jo en vurdering man må tage som træner. Der er jo selvfølgelig også både godt og skidt ved at lave fast rotation. Ikke? Det er meget godt at få et break. Det er en gang imellem er det måske meget godt at køre med den samme keeper i flere kampe i streg, hvis han er på et hot streak. Så det er jo, ja, altså det er jo hans valg, kan man sige, og man kan jo så sige, at de ligger sidst. Så det kan være en af mange faktorer. Ja, ja, absolut, absolut. Det kan jo, det kan der være mange ting indenom. Mads Christensen i München. De ligger så omvendt nummer 1. Mr. Guldhjelm, Mads Christensen, har taget hans Guldhjelm-tradition med til Tyskland. Mangeldobbeltmester i Eisbahn Berlin, og har også vundet mesterskabet med München, og er jo godt på vej til at gøre det igen. Og gøre det en gang til. Jeg kan huske, vi snakkede med ham i optakten til den her sæson, hvor det var sådan lidt. Han vil gerne prøve noget andet og prøve noget nyt i forhold til Berlin og komme ned til det her projekt Red Bull. Og han havde, og hans træner var så også kommet med. Ja, skal så også, lige præcis. Men har gjort det godt, og det er bare, altså, ja, det flasker sig bare for hr. Christensen i Tyskland. Og han er glad for at være der, og det ser ud som om, det er et godt match, de to. Ja, altså det virker det til. Han var en stærk spiller i Berlin, og nu en stærk spiller i München, og har produceret 34 point henover sæsonen. Startede måske en lille smule sløjt, men er kommet efter det nu her. Så det kan man jo ikke klage over. Altså han spiller jo typisk i tredje kæden som center, ikke? Det er måske ikke nødvendigvis derfra, at München forventer at hive de fleste af deres point, men som sagt alligevel 34 point i 48 kampe, må vel et eller andet sted sige sig at være ganske udmærket. Hans placering på holdet, taget i betragtning, han er jo også en erfaren her efterhånden, så han har måske også andre roller end lige nødvendigvis ved ham, der laver point, ikke? Så det er meget rundt ganske godt. Også lidt en publikumsøgning. Altså jeg kan huske, at vi var nede, da vi så ham i Berlin for nogle år siden efter men og folk var jo glade for ham, og altså det var da de var vi var fra Danmark, så var der ikke var der ikke grænser for hvor gode venner vi var. Nej, vi behøvede ikke at have punkt op i barn. nej, men altså han virker også som rigtig rigtig sympatisk fyr. Altså det må være, altså jeg tror man skal lede længe for at finde noget der gør, men decideret synes jeg at han er utiltalende eller noget i den retning, så altså han er jo bare, han er, virker bare til at være Mads, altså helt stille og rolig jysk dreng, som bare har taget sin tennishockey til en bedre og stærkere liga, og men at alt det udenom bare er fuldt med, så ja, altså det virker som om det er et rigtig godt match, og jeg kan ikke rigtig se hvorfor at han skulle skifte væk fra Tyskland. Bare nu nævnte vi den før. Bremerhaven, Fishtown, Penguins. Ja. Vi skal lige omkring dem også. De kommer jo ind sådan lidt i 11. time. Lidt på et arbejde. Eller ikke lidt på et arbejde. De kommer ind på et arbejde. Ja. Der var nogen, der ikke havde penge nok. Lige præcis. Lad os lige knytte en kommentar til dem. Fordi dels fordi de har en masse spillere, som man kender fra tidligere. Du har grænsket lidt i deres roster. Ja, de har umiddelbart fire, som har haft tilknytning til Metallicaen. Jordan George, Herning, Jordan Owens fra Sønderjyske, ligger lidt tilbage, og så inden den her sæson fik de så skrevet kontrakt med Corey Quirk og Wade Bergman. Nogle stærke navne at hive. Det må man sige. Specielt Wade Bergman, som i den grad var udslagsgivende for mesterskabet for Esbjerg sidste år. Ikke? Jo, han har så også taget til en langt stærkere liga og har alligevel produceret alle point. Det er meget godt. Ganske udmærket.
Men og alle, altså inklusive du og jeg, vi snakker om, at stakkes dem. Det bliver prøveknappen nummer et. Ja. Ja, for som du siger, de kom med på grund af Hamborgs konkurs, og efter selv at have opfyldt de her økonomiske krav, der er til at komme med i DL-ligaen, så kom de ind hen over sommeren, havde ikke ret lang tid, tænker jeg, til at få gearet hele organisationen til at gå fra anden til første ligaen. Ikke desto mindre, så skrive en stund, de har også pause dernede i noget tid nu her, ligger nummer 8 ud af i DL, og de kører ligesom de også gør i Øster, det her med 1 og 1 og 6 er direkte kvalificeret til deres slutspil, og så 7, 8, 9, 10 spiller så mod hinanden, 7 mod 10, 8 mod 9, om at komme med i slutspillet. Og i playoff, ja. Og der ligger det så nummer 8 nu, hvilket jo må sige så være over al forventning. Ej, det er imponerende. Der er nok en del, der er ganske, ganske godt tilfredse med det. Så kan man også sige, at den region i Tyskland, det er ikke fordi, at Bremerhaven ligger så vanvittigt langt fra Hamborg. Ikke at de har taget fans med den vej, men den region af Tyskland har så bevaret tilknytningen til den bedste tyske række. Så. Det er jo nærmest lige rundt om hjørnet. Det er 5,5 time i bil fra København. Ja, og de 45 minutter er man så fra Hamborg. Ikke? Så det er jo stadigvæk, at den region har... Måske også derfor, at det var lidt for dem, der blev spurgt. Måske. Jo, men de havde også en stærk sæson i DL2 sæsonen inden, så der var nok flere faktorer, men ja, altså, man kunne godt forestille sig, at DL som franchise, som markedet gerne ville have nogle CV-penge op fra den region. Så ja, det kan man sagtens forestille sig. Det lyder ikke utænkeligt. Bare, jeg tror, vi lukker DL her, og så hopper vi videre til SHL. Ja, lad os gøre det. Ja. Det er så lidt andet stykke papir, vi tager. Ja. Ja, SHL. Swedish Hockey League. Swedish Hockey League. Så har vi næsten været med alle sammen igen. Jeg valgte lige at undgå den østrigske, men det er fordi, mit tyske det er særdeles dårligt. Ja. Der har vi et hav af danskere. Ja. Vi har i hvert fald mange. Ja. Vi tager fat i 7 af dem. Jeg skulle lige til at sige, at vi koger det ned. For at undgå, at det her skal være en udsendelse, der strækker sig til morgen eftermiddag, tager vi kun dem, som regelmæssigt spiller i SHL. Ja. Og der har vi nogen, der ligger lige på vippen, nogen, der er kvalificeret. Skal vi tage dem fra nedefra? Lad os tage dem nedefra. Leksand med Markus Lauritsen. Startede også med Mathias Lassen, han så senere blev udlejet til Mora for at få noget spilletid. Og Rygle med primært Mathias From. Der er også Nicolaj Krav, men ikke så meget ind over SHL-holdet, så vi holder også til Mathias From her. De har stadigvæk en teoretisk chance for slutspil, men det er noget med, der skal hentes 20 point ud af 24 mulige, eller noget i den retning. Så lad os bare være ærlige og sige, at sæsonen er lukket og slukket for dem. Ja. Så er der Karlskrona med kaptajn Morten Madsen, som jo efter Hamborgs exit i det hele manglede arbejdsgiver. Og Malmø, som begge to imponerede stort i starten af sæsonen. Malmø havde et stretch på de første 9 eller 10 kampe, eller den retning, hvor de var ubesejret. Og Karlskrona havde også en glimrende indledning på sæsonen. De er ligesom fundet sit naturlige leje nu. Ligger stadigvæk til at komme igen, de har også noget kval til noget slutspil, hvor de ligger på, jeg mener, det er de to øverste rækker, eller to øverste pladser i deres playoff. Så ja, Malmø har jo, som bekendt, Frederik Storm og Niklas Hart. Ja. Så slutspil er der, kommer deres vej. Brynäs med Jesper Jensen ligger så på den nederste af de givne slutspilspladser. Så ja, altså 4 ud af 6 for slutspil. Emil Christensen, Linköping, startede også udmærket. Var god produktiv. Var meget med overholdet, både i SHL, men også i CHL, hvor Linköping var med. Var så uheldig at rende ind i en skade, og er så efterfølgende blevet udlejet, og er tilbage i Oskarshamn, hvor han har været i flere omgange. Mm. Så slutspil bliver det så nok ikke til ham, i hvert fald ikke det SHL slutspil. Mm. Det tror jeg, der er ret i. Skal vi, vil du knytte en kommentar til nogle af deres stats? Er der nogen, der har udmærket sig i SHL i år? Det kan vi godt, hvis vi kan tage dem alle sammen. Vi kan starte med Mathias From, har lavet 3 point.
i 26 kampe. Det er måske ikke helt godt nok. Der er selvfølgelig mange faktorer. Han er jo en ung spiller, og det er en stærk liga. Der kan være mange faktorer, men igen, 3 point, 2 mål og 1 assist. Der er jeg sikker på, at Mathias også selv havde forventet mere. Men igen, altså spiller for Rykle, som ligger sidst. Det er måske også lidt stramt at bede en så ung spiller om at være toneangivende på det hold. Markus Lauritsen, Leksand, 10 point i den her sæson i 37 kampe. Leksand ligger næst sidst, skal så også lige siges. Har også haft lidt skadesproblemer. Alt i alt vel en ok, acceptabel sæson for en back. Deres go-to guy i powerplay, det er meget knyttet op på at spille ham fri på den blå linje, så han kan hakke til den. Så han sidder vel tilbage med en ok personlig følelse, tænker jeg. Ja. Morten Madsen, Karlskrona, kaptajn i Karlskrona. 13 point i 41 kampe. Havde måske forventet lidt mere. Ja. Han var for nok selv, ja. Ja, det havde han grænt givet selv. Måske også Karlskrona havde forventet lidt mere. Igen, altså han er også kaptajn Karlskrona, assisterende kaptajn på det danske landshold, typisk i hvert fald. Så han har måske også en anden rolle, ligesom vi snakker om med Mads Christensen i DL. Det er måske ikke nødvendigvis, at han er ansat til at lave 40 point på en sæson. Men igen, altså 13 point havde måske håbet på lidt mere. Ja. Så er der Malmø. Ja. Skal vi bare fortsætte den ud af? Lad os tage dem. Frederik Storm, 17 point. Niklas Saab, 12 point. Det er vel nogenlunde det leje, man kan forvente. Man kan sige, at Malmø virker i hvert fald meget tilfredse med dem begge to. Niklas Saab kommet til som ny tilbage i den her sæson. Han kom fra Esbjerg, som vi husker. Niklas Saab? Ja. Nej, han kom fra Rygge. Ja. Rygge eller Linköping, jeg kan ikke lige huske det. Det er jo. Og har for nylig forlænget 3 år med Frederik Storm. Man kan sige, der er måske også typisk flere point i Frederik Storm, end der er i Niklas Saab. Niklas Saab er jo mere den her in your face type of guy. Min ubetingede favorittype. men Frederik Storm har jo også haft skadeproblemer, og så ramte han altså også ind i en lang karantæne efter en tackling. Så altså vel godkendt på et eller andet sæt for deres udkommende. Jesper Jensen, 31 point, 39 kampe. Årets danske topscorer. Må man sige, og tilbage efter en alvorlig skade i den her sæson. Og har, ja, det er jo gået fremragende, kan man sige. Der er ikke meget andet at sige til, at lave så mange point på det SHL-hold, det er imponerende. Så og stor andel fra Jesper Jensen over, at Brynäs ligger til at ja, ja, absolut. Altså, jeg er ret sikker på, at man sætter sig ned og laver egen stykke og fjerner hans 31 point, så havde man ikke ligget, hvor man ligger nu. Så det må man sige. Han må i hvert fald være den af de SHL-danskere, der sidder tilbage med den bedste smag i munden, når sæsonen er slut. Det kan jo være. Medmindre der er nogen af dem, der går lige præcis, der går langt. Men hvis vi tager grundspillet så i hvert fald, så må han absolut være den, der, hvis de har noget intern indsamling og noget midt efter sæsonen, så må det være ham, der ikke behøver at have sit kreditkort med. Men, det kan godt være. Men det var jo kun grundspillet. Foran os venter et sindssygt fremragende, i hvert fald spændende. Det er i hvert fald spændende. Spændende slutspil i alle ligaer, både Metalligaen, men også i de ligaer, som vi har gennemgået nu her. Så jeg glæder mig bare til endnu et playoff. Ja, det er endnu et playoff. Alle siger, at det bliver en helt anden sæson, og det kan man kun give dem ret i. Og ja, altså jeg glæder mig også vildt bare. Ja, og ja, vi må lave sådan en opsamling, når alt er slut, inden vi starter på et VM, når det hele det er... Det er, laver vi en sløjfe på hele ishockey-sæsonen 2016. Det er en aftale, Maja. 2017.